Frederik Bjerre, rigtig hjertelig velkommen til Toronto Sire Capitals. En nyhed, der tjekkede ind her den anden dag, direktør på vej til Esbjerg. Hvordan har du oplevet den her periode her? Jo, men det gik ret stærkt. Morten tog kontakt, jeg tror, søndag eller mandag, og var meget interesseret, og det lød super, som en super fin løsning for mig, og så gik det ret stærkt. Og du har været til din første træning her. Jeg tænker, det var rart at komme i gang igen. Du stoppede i Frederikshavn i omkring november måned, og hvad har du lavet indtil da? Jamen, jeg har forsøgt at holde mig i gang så godt som muligt. Det var nemt nok indtil lukkede det hele ned inden jul. Så det var hårdt at komme i gang igen. Men drengene har ikke brug for akut hjælp, så der er lidt tid at løbe på for mig selv. Og vi har lagt en god plan for hvordan jeg bedst muligt skal komme i form igen. Og hvad har du holdt dig i gang med? Har du været på is, eller har det været bare fysisk træning? Nej, jeg har ikke været på is. Der har ikke været mulighed for is siden, så det har været fysisk træning. Så du var måske bare på glat is efter træning i dag, eller under træning i dag? Ja, det må du spørge de andre om. Jeg synes, det gik overraskende fint, så man glemmer aldrig helt, hvordan det er. Du må være sulten efter at komme i gang, når man har ligget stille så længe og ikke været på is. Hvordan ser du frem til det ophold her, og hvad forventer du dig af det her ophold i onsdag? Jo, men altså, jeg forventer at glide stille og roligt ind i en velfungerende trup og organisation. Ligesom at se, om man på en eller anden måde kunne forstærke bredden i den sidste ende op mod et playoff-run. Som jeg sagde, er det gået ret stærkt, og når det går stærkt, så er det også fordi, der er interesse for begge parter, så der er der høje forventninger. Og hvad er det for en rolle, og hvad er dem, der ikke kender så meget til dig, hvad er du for en spiller? Jo, men altså, jeg er en spiller, der kan lide at have pucken, og det kan Rungsted egentlig også godt, så jeg kan godt lide at have pucken og vinde Isak i kampen. Du har, hvis man dem, der er interesseret i stats, kigger dig igennem, så ligger du jo godt med et på cirka point i snit. Er det også det, der er målet her? Nej, det er ikke det, der er målet. Målet er at komme i bedst mulig form til slutspil, så jeg kan bidrage på holdets bredde i slutspil. Og selvfølgelig ved jeg, at du følger med i ishockey generelt, men hvor meget kender du til det hold, der er derinde, og kender du nogle af drengene derinde i omklædningsrummet i forvejen? Altså, jeg er vokset op med Jakob Gammelgaard, og hvad kan man sige, Morten Jensen har også spillet på årgang under, men altid været dygtig nok til at være med, hvor jeg har spillet, så dem kender jeg da fra Esbjerg-tiden, og ellers så har jeg spillet mod dem i rigtig mange år efterhånden, så det er nemt nok. Og selvom du er lidt rusten, hvornår kan vi forvente at se dig i Rungsted-trøjen og debutere? Jeg håber da snarest muligt. Ikke lige i morgen, men vi arbejder på, at jeg skal have lidt minutter i benene og ligesom bygge det hele op. Så snart, håber jeg. Det håber vi. Tusind tak skal du have, og rigtig hjertelig velkommen igen. Tak.